Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg Bastian med, og vi skal se, hvem der kan have flest af de her chips ind i munden. Og jeg tænker, lad os bare komme i gang. Og vi skal selv tælle dem. Ja. 3, 2, 1. Jeg har lige spillet dem alle sammen ud. Jeg kunne have 11 i munden. Og han snyder. Du snyder. Du har tabt. Ja, jeg vandt! Ja, husk at like og subscribe til hans kanal, så bliver han rigtig glad. Og husk også at subscribe til min kanal. Jeg hedder Bastian Tom Bjergård 3D i Moseskolen. Ja, husk at like og subscribe. Og så med i hans næste video. Hej, hej!